2 mere frem til start. Det bliver på bane 2 med den hvide hjelmfarve nyindhentede Matai Sager, som skal køre for gæsterne i Grænsted, og så bliver det svenske Jakob Torsell, som blev hentet ind i sidste uge. Den svenske vicevært, det er altså nogle gutter, som er meget, meget velkendte rundt omkring i Speedway-verdenen. Så vi er klar til aftens tredje heat. Ser ud til, det er en god start af inderbanen. Rasmus Jensen i hvert fald, og kan han få en smakker med det? Ser ikke ud til det, men Sager, han er med, det kommer der. Han kommer der måske Torsell kører forbi Matai Sager. Flot kørsel af Jakob Torsell der, som får sådan en til forbi, og så er det, at der sidst. Han vandt ellers første heat meget komfortabel over Nicky Pedersen, men nu er det efter duoen, der endnu en gang er på vej til at skal stempel en 5 meter igennem, og endnu en sejr i hvert fald. Men Sager, han presser på her, hvis man ser billedet her. Han prøver at legne svenske Torsell op, men det ser ikke ud til, at han får noget ud af det her. Kommer de ind i 3. og 4. sving, Rasmus Jensen solidt foran, kigger sig tilbage. Sidste omgang, den er så godt som sikker for i hvert fald Rasmus Jensen. Han er altså kørt en gut, der virkelig kender anlægget om nogen lokal dreng her for Holsted by i hvert fald. Rasmus Jensen, 3 point. Vi skal videre i Holsted. Vi skal videre i aftens match mellem Holsted Tigers Grænsted Liga. Heat nummer 6 under opsejling. Vi skal se, som grafikken viser, svenske Jakob Torsell på bane 1 med rød. Lige ved siden af ham, Primislav Paulicki, der lige har en frisk heatsejr med i bagagen. Så er det Nicky Pedersen med blå på bane 3. Der bliver hentet danske stjerner ind også, når det er nødvendigt. Men vi er klar til start på aftens 6. heat. Og den går hurtigt starten, og det er endnu en gang Primislav Paulicki, som viser, at han har starthandskerne på, og han er altså sust. Nu kommer Nicky Pedersen og vil lege med, at han kører tæt, og det gør Torsell også. Det ligger altså en deler lige nu en 3-3'er, men Sager, han er selvfølgelig også med i aftens 6. heat, og han kæmper med dernede, og han har måske også set, at yderbanen den er hurtig, men det er altså bare at tage hatten af. Det er altså 4 gode aktører, der er herude, så det er altså svært at køre forbi, når de først er foran. Nicky Pedersen prøver at legne Paulicki op. Det er altså senest Paulicki, der tog en heatsejr foran Pedersen også i deres 4. heat, da de mødtes hinanden, og det ser ud til, at Paulicki, han er på vej til at gøre det endnu en gang, og nu kommer Sager altså op. Nu er han altså helt oppe i røven af både Nicky Pedersen og Torsell, og nu ser det ud til, at han går faktisk måske under begge to på samme omgang. Det ser altså ud til, at han er i hvert fald forbi Jakob Torsell. Kan han gå forbi Nicky Pedersen, og det tror jeg ikke, at han kan. Nu kommer han til at lette lidt på gassen, men det bliver. Vi er tilbage på Moldau Speedway Arena med mere Speedway. Der har været en god gang baneservice endnu en gang, og vi er altså klar med heat nummer 7, som grafikken så flot viser. Vi skal se Grænsteds Patrick Hansen på bane 1 med den hvide hjelmfarve. Så er det lige ved siden af ham Claus Wissing med rød på bane 2. Matai Sager endnu en gang skal vi se på bane 3 med den gule, og så er det Torsell, altså Jakob Torsell. Spændende at se, om Grænsted skal svare tilbage nu, eller om Holsted de stadigvæk holder trit i deres 4 points føring. Og starten er gået, det ser ud til, det er en god start af Claus Wissing med rød hjelmfarve. Nu kommer han også med, vi har en rød lampe, der lyser her. Vi har altså en omstart af heat nummer 4 toer til Grænsted og en enkelt 3-3'er. Så det er altså et Grænsted-mandskab, som stille og roligt begynder at køre sig ind. De begynder at, ligesom at, hvad kan man sige, finde setup'et, finde farten og finde de rigtige linjer på Moldau Speedway Arena. Og starten går det til ud til, at det er inderbanen, det er Patrick Hansen, og han får faktisk hans marker Matai Sager, men vi tager endnu en omstart. Der er altså uro, men vi må lige prøve at se, om vi kan se i hvert fald. Men en warning havde han, og han rykkede sig meget let, men det er altså de små ting, der også tæller, når det skal afgøres, og dommeren skal tage det i splitsekund. Men omstart, heat nummer 7. Det ser ud til, at det er Grænsteds kører, og det er måske Torsell, der kommer udvendigt der. Det ser ud til, at han får ikke drift nok opad. Der bliver altså lukket for Matai Sager. Det er altså en erfaren slovensk gut, der lige kører en lille smule op til Tequila, siger hertil og ikke længere. Jakob Torsell, vi skal altså have point med i banken. Vi er altså fra Grænsted. Vi bliver nødt til at hente jer på en eller anden måde, og det er altså ved at score nogle point, og det ser de altså ud til nu. Patrick Hansen, meget flot, stilfuld afsted på anden omgang her. Det er en helt anden Patrick Hansen, vi ser nu, at der er mere drift i ham, der er mere go i ham. Han kigger tilbage. Sager, du er med. Det er altså Grænsted, der er på vej til at køre sig en 5 meter i bagaget sidste omgang her.
Det ser ikke ud til, at Torsel har farten på Moldorf Skytte Arena. Han startede med et total, så blev det et 0, og nu ser det ud til, at det bliver bare et enkelt. Så det er altså Torsel, der ikke har fundet melodien her på hjemmebane Moldorf Skytte Arena. 5 meter til fra bane 1, og igen i forrige heat var det Patrick Hansen, der nappede den fra Grindsted Liga der. Så der har altså været mange heatsejre på bane 1, så favoritværdigheden ligger ind længst til højre, rød hjelmfarve. Claus Wissing, hvis vi skal følge statistikken i hvert fald, men der holder 3 på ydersiden af ham, som også gerne vil afsted i hvert fald. Mathaj Sager ser ud til at lave en fantastisk start for Grindsted i hvert fald, og nu får vi se om det bliver Rasmus Jensen eller det bliver Sager. Det bliver i hvert fald Sager, som åbner gevaldigt op ind i hjørnet. Prøver at køre Rasmus Jensen op, men det skal man ikke. Men nu kommer Sager måske tilbage igen. Der bliver altså direkte duel mellem de to kører. Nu åbner han endnu en gang måske op. Mathaj Sager. Det ser vi om et kort øjeblik. Det gør han der. Kan Sager måske gå tilbage på Rasmus Jensen, der er altså race for alle pengene. Jeg tror, han kommer forbi Rasmus Jensen der. Får han lagt ind over Rasmus, det gør han. Han får lukket Mathaj Sager. Super kørsel af Rasmus Jensen her på Moldorf Skytte Arena. Desværre er det kun 2 kører, der både Claus Wissing og Primislav på lige er udelukket, men fair nok til udelukkelserne. Der er ikke noget at sige til det vi ser herfra. Men Rasmus Jensen ser ud til at holde stand. Så bliver det altså Holsted Tigers, der kommer i front med blot 3 point, når vi går på den lidt større pause her på Moldorf Skytte Arena med aftens match mellem Holsted Tigers og Grindsted Liga. Herinde i sidste sving kan Rasmus Jensen holde stand. Det ser ud til, at han gør det. Bliver 3 point til på 2-minutsknappen. Vi er 2,5 minutter fra og skal have sat videre gang i matchen her. Altså i nummer 10 under opsejling. Der er det altså fra gæsterne. Vi skal se Mathaj Sager på favoritposition. Bane nummer 1 ved siden af ham, svenske Jakob Torsel. Så er det Esben Jargassen i hvert fald. Det er et mandskab for Grindsted, som stadigvæk presser gevaldigt på aftens match. Men heat 10 under opsejling. Ser ud til en god start af inderbanen. Mathaj Sager, sloveneren, og kan han så få Esben Jarl med rundt? Det ser ikke ud til det. Der er altså ikke særlig meget fart over. Esben Jarl allerede bliver kørt forbi af unge Bastian Pedersen ud af hjørnet, så det er altså en 3-3, det er en pointdeling af matchen indtil videre, eller undskyld, heatet indtil videre, det er Torsel på andenpladsen, Bastian solidt på tredjepladsen, så endnu en gang desværre Esben Jarl nede på sidste pladsen. Det er altså 4. gang i streg, han desværre ligger nede bagerst i heatet. Og det er det, der gør, at Grindsted er svært ved at hente op. Det er altså stadigvæk Sager, der fører an, og det bliver formentlig kun endnu en 3-3'er, og der bliver ikke hentet point for Grindsteds vedkommende, men vi får at se nogle spændende heat senere, hvor de bliver matchet rigtig godt her i den sidste sving. Mathaj Sager solidt på en førsteplads. Torsel ser ud til at tage de 2 point, og Bastian Pedersen endnu en gang på pointtavlen. Det kan være, det bliver Grindsted. Det ved vi om et godt 1,5 minuts penge nu, der resterer stadigvæk 40 sekunder, så er der også en lille minuts det tager at køre de 4 omgange, så det bliver spændende at følge, hvad det bliver. Men vi skal finde en vinder, og det kommer vi også til at gøre, når der har kørt 4 omgange. Det er spændende, om Holsted skal slutte af med en sejr på hjemmebane, eller skal Grindsted gå med både bonus og 2 matchpoint for at vinde aftensmatch. Ser ud til, at Nicky gætter godt med. Kenneth presser på. Kan han måske komme op og få lukket døren? Det ser ikke sådan ud. Måske gør han det der. Det gør han der. Så en Kenneth Bjerre, der er på vej til at stemple en heatsejr ind. Og det ser ud til, hvis det holder, jamen så er han altså for, at Grindsted de går herfra med en 1-pointsføring med Nicky Pedersen. Han har ikke gået op. Nicky Pedersen, han holder på Kenneth Bjerre. Men Kenneth, han vandt altså aftens første heat. Skal han også slutte med at vinde aftens allersidste heat, og det er altså noget af et heat, han går ud og slutter af med. Anden omgang her, der resterer altså 2 omgange nu for Kenneth Bjerre fra Grindsted Liga. Det er altså noget af en trøf, de kan gøre for Grindsted, hvis det her det holder. Så er de altså 3 point rigere i bagagen i den samlede stilling. Sidste omgang, Nicky Pedersen stadigvæk solidt på andenpladsen, rasser på tredjepladsen, og sidst er det Sager, der bare kan nyde måske hans holdkammerat. Han er på vej ind i sidste sving. Jeg tror, det bliver en Grindsted sejr på et enkelt point. De får fuld valuta for pengene. Det bliver en Grindsted sejr. Det bliver Kenneth Bjerre, der stempler ind, når det gælder til